Afvendt, afvendt, afvendt. Kom her, kom, kig, kig her. Kald det der. Thank you.
Christian, du går da også snart til at komme ind. Ja. Kom med, B. Kom med her også, Magnus. Godt, Anders. Ej, dommer, kom nu. Det er bare helt almindeligt forsvarsspil. Jeg er ikke blevet dømt i Premier League. Det var fremad. Sammen der, I to, ikke også? Sej, kom nu! Du kan ikke starte så tidligt. Hold. Hey, yeah.
Ej, det er koldt, det er. Det er ikke meget godt lunt i hovedet. Hvis du vil, så skal jeg have min sag. Hey, nu har vi spillet den målmand nok. Kom nu! Magnus, kom vise dig. Men de er nok ikke mere kilo, der sådan er ikke mere fedt kilo. Spiller noget godt. Kom nu ene. Det er dig, der skal komme. Det er meget bedre. Nå, det er meget bedre. Det er meget bedre.
Nabil! Kom nu afsted! Det er bare en lang bold, som vi hedder, ikke? Ja, vi havde mega, ja. Det var højere. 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 Det var højere.
Kom nu, Kip, gå! Du tøffer! Du er godt. Kom nu, Kip. Det er godt. Godt her. Kom, Larsen. Larsen, skal du have lidt længere op? Bevæg, drenge! Udstår!